Medialisering og opfattelsen af, at politikere og organisationer indretter sig efter først og fremmest elektroniske nyhedsmedier. I modsætning til tidligere var medierne indrettet sig efter politikere og organisationer. Førhen vs. Nu. I dag er alt styret af medierne. Vi er efterhånden med overalt, og det er blandt andet takket være medierne. Det kan også sættes i sammenhæng med det senmoderne samfund, hvor alting er gået fra lokalt til globalt. Vi har opnået en større og bedre viden, men også globaliseringen og hermed adskillelsen af tid og rum er en vigtigt element i det senmoderne samfund og medialisering. Begrænsning af diverse sager, minus detaljer plus nuancer, forenkler komplicerede spørgsmål, vigtige indslag forkortes til 1-2 minutter, penge frem for vigtighed. Markante og intense sager frem for ordinære politiske rutiner. Konfrontationer mellem diverse partiledere vægtes højt, fordi det sælger godt. Modsætninger tiltrækkes. Uenighed, det giver salg, mens enighed, det giver ikke salg. Personfokusering. Positiv. Lettere tilgængelige sager. Identifikation for befolkningen. Negativ. Sagens principielle sider nedtones. Politikers arbejde blandet sammen med privatlivet.